Du talte før kampen om nøglen til den her kamp, det var om bevægelighed og bokse udefra. Det lykkedes rigtig godt i de første par omgang. Og hvad skete der så? Hold kæft, blev jeg træt. Altså, normalt er jeg en langsom starter. Der er mange næver på, og de første to omgange bruger mig til at finde mig hjemme i ringen. Så den her gang med coach på og sådan noget, så synes jeg egentlig, hovedet var meget godt med. Og så bliver jeg bare træt. Normalt så rejser jeg mig altid og bliver bedre og bedre, jo længere der kommer. Altså jeg var bare træt den her gang, så det blev sgu overlevelse. Hvor han blev ved med at komme ind til mig, og jeg prøvede at danse væk med tunge ben og tunge arme. Ikke? Så det var ren overlevelse. Det var jo ikke ligefrem varmt inde i den hal. Nej. Gør det en forskel? Ja, det kunne, jeg kunne godt mærke, at man er svært ved at blive varm. Sådan, man er svært ved at få kroppen til at holde kroppen varm. Turen derhen til, det er en lang tur, hvor man ikke rigtig får overtøj og sådan noget på. Ikke? Og så bliver man præsenteret og sådan noget der er nogen, også bliver koldt, når du er og sveder. Så jeg synes, det var svært at blive helt varm, men selvfølgelig er det ikke nogen undskyldning for at man kan præstere ordentligt. Jeg synes, det var hårdt. Jeg synes, det var en hård kamp, som jeg ender med at vinde, og det er jeg selvfølgelig tilfreds med. Men det var ikke 100% efter gameplan, da jeg blev så træt efter anden omgang. Men giver du alligevel mod på mere? Ja. 100%. Jeg tror faktisk, at den her gang var lidt overtræning, fordi jeg havde kørt på sidste... Jeg havde trænet mange måneder op til sidste kamp på Slund. Og har ikke holdt pause efter sidste kamp, bare trænet direkte ud til den her kamp. Så jeg synes, det har været rigtig meget træning i pause. Og jeg har måske toppet for tid. Kunne jeg mærke sparringerne op til os. Men igen, vi kører på, vi har vundet bælten, og det er jeg tilfreds med.